I dag er vi taget til knallertræf, så nu skal I få lov at se, hvad knallertræf.dk har arrangeret sådan en dag her. Det er meget større, end man lige forventer. Viking Minibikes. Det var jo et kæmpe område, de havde her. Der kunne godt have været 500.000 flere knaller der. Men vejret var altså helt perfekt, og der var rigtig mange sjove knaller, som jeg ikke har set. Det var mest ældre knaller. Der var ikke så mange hot 50'er, som jeg lige havde håbet at få lov at se, om jeg kunne få nogle tricks til min egen. Men super fedt var det, og prøv at se, hvor hyggeligt det er. Den her Puk Grand Prix flagskib, den går lige med mit hjerte. Jeg har haft sådan en fuldstændig magen til denne her. Den havde ikke gået særlig mange kilometer. Jeg købte den af en i en ungdomsklub, en leder. Jeg gav kun 1.500 kroner for den dengang. Og havde jeg nu bare gemt den, så havde den jo været de her 20-30.000 værd i dag. Men ligesom alle andre unge mennesker, så maler man den og gør alt muligt specielt ved den. Så den havde nok ikke haft noget værdi alligevel. Men tjek lige den her, hvor flot den er malet. Det ser altså cool ud. Den her, den kan altså også et eller andet. Det her, det synes jeg er rigtig fedt og rigtig flot lavet, hvis det er, man skal style en knaller. Hvad tænker I? Smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Hvad synes I om den her? Og her har vi så en Kreikler knaller. Altså i gamle dage, så var det jo nærmest en motorcykel. Jeg har hørt nogle sindssyge rekorder, hvor hurtigt de har fået de her gamle dages knaller der til at køre. Jeg ved ikke, hvad der sker i dag. Der er vi da en Honda Melody. Ja, her har vi det godt nok. Custom Puk Maxi. Den klassiske Puk Maxi med en mælkekasse bagpå. Og yes, den er god nok. Der er også brænderplads, når det er, at man er til knallert meetup. Det synes jeg er sej. Her har vi så ringridning. Eller, det hedder det jo ikke, det hedder. Hvad hedder det egentlig, når man kører knallert og skal fange den her ring? Det var faktisk en sjov gimmick, de har fundet på. Det var faktisk ret svært, kunne jeg se for dem, der prøvede.
så nåede vi lige forbi knallertræf. Hvis vi vil have flere sådan videoer på knallert, altså her på kanalen, så må jeg altså lige smide en like og en kommentar eller et eller andet. Nu var jeg bare lige i nærheden og mulighed for lige at køre forbi og filme og se, hvad det var for noget. Super vildt og stort, altså meget større end jeg havde forventet, så det var sgu meget hyggeligt. Jeg ved ikke, om der har været flere, men der er åben for publikum nu i mange timer. Men det strækker sig over flere dage, så vi ses på næste video.